er det også mig, der siger, det går det. Er det til venstre? Til venstre, til venstre. Det er mig der. Men så vil jeg nok indrømme, at jeg så faldt her og drejede min lov til den sidste forår. Så tænkte jeg, så er det til venstre. Men så har jeg fået mere på den sidste år. Så begyndte jeg igen, så snart. Det går, men det går ikke som det har kommet før. Det går heller ingenting bare ikke. Åh, jeg Det er jo, at når man kommer hjem, så er man nok træt, når man...